Men vi starter med dig, Arek Rudnysko. Denne uges mest omtalte person. God aften og velkommen til dig. Tak. Denne her bog har der været skrevet rigtig meget om i denne her uge. Der er en masse citater. Står du ved alt, hvad der er skrevet i den her bog? Ja, det gør jeg. Der er ikke noget af det, du fortryder? Nej, overhovedet ikke. Og det er kendetegnende for dig, Arek. Aftens første gæst er ikke bange for at sige sin mening, også selvom det kan koste ham dyrt. I bogen langer han blandt andet ud efter homoseksuelle, kvindelige sportsjournalister og tidligere kollegaer. Og du er jo rigtig ærlig i denne her bog. Du siger lige præcis, hvad du tænker og hvad du synes. Noget af det, der har været snakket meget om, det er dine udtalelser omkring bøsser. Det er også det, der har gjort, at du er blevet fritstillet fra FC Midtjylland. Der er et citat i bogen her, hvor du siger: jeg hader bøsser, det gør jeg virkelig, jeg synes, det er så fucking klamt. Det er klamt at høre dem tale sammen, som om de er piger. Jeg kan ikke sidde i selskab med nogen, der er bøsse, se dem kysse hinanden. Det er så varmelt. Men hvis du synes sådan, og du tænker sådan, kunne du så ikke bare holde det for dig selv? Hvorfor behøver du at skrive det i en bog? Altså, jeg synes, vi bor i friland, så jeg kan få lov til at sige al min mening. Altså, det er bedre, hvis jeg siger, det er bare, at jeg har sådan, at jeg kan ikke lide bøsser. Altså, jeg synes, det er ikke nogen stort problem. Altså, andre mennesker, de kan ikke lide Arek Rudnysko, men vi kan bare komme på Brøndby Stadion, ja, hvor de 10.000 tilskuere, de råber efter mig, at de knipper min mor, og hvad hedder de, og jeg er fucking polak, ja, så de kan få lov til at sige sin mening, så jeg synes, jeg kan også få lov til at sige min egen mening. Ja. Men du har jo, kan man sige, oplevet at blive ked af at blive stødt over, at der er nogen, der står og råber fucking polak ned på banen mod dig. Ja. Var det så ikke en god grund til at lade være at råbe efter andre, altså at du skulle lade være med at råbe efter bøsserne? Altså, jeg synes, grunden det er, at jeg har, ligesom du har sagt, altså, jeg har altid været ærlig over mange ting, altså, jeg kan ikke holde for mig selv. Hvis jeg kan ikke lide nogen person, så jeg bare siger direkte, jeg kan ikke lide det, ja. Så snakker jeg ikke med dem. Altså, stedet for at måske være lidt falsk, og så siger hold den op, du er meget flink før, og så bagefter bagtale ham. Altså, det er ikke mig. Men der er jo stadig forskel på at tænke noget og sige noget. Nej, men jeg synes, jeg har altid hørt, i Danmark, vi har det der udtryksfrihed. Ja? Så jeg siger, okay, så skriver jeg en meget ærlig bog, og så hvis jeg skal skrive en meget ærlig bog, så skal jeg også sige alle de ting, som jeg står for og tænker på. Men ytringsfrihed er jo ikke nødvendigvis ensbetydende med, at man skal sige alt, hvad man tænker. Jeg ved det godt, men jeg har ikke nogen intention, at lige pludselig, når jeg siger to mænd holder sammen, ja, at jeg vil gerne slå dem eller falde dem ned. Altså, det er ikke, jeg siger det. Men jeg synes, det er ikke mig overhovedet ikke. Altså, og det kan jeg synes, jeg kan få lov til at sige det. Altså, jeg kan ikke se nogen grund, at jeg må det ikke. Men man kan sige, at der er jo ikke nogen bøsser, der har generet dig. Og du, kan man sige, du generer jo nogle bøsser ved at skrive sådan her. Er det ikke nej, men det er også mange mennesker, der generer mig, fordi hvis lige pludselig på stadion, de siger, at min mor, hun er lyder, altså det er ikke sjovt, er ikke rigtigt. Altså, så de på nogle tidspunkt, de også generer mig. Mm. Men hvis jeg nu skrev en artikel i avisen, hvor jeg skrev, at jeg synes, at Arek Rudnysko, han var en voldspsykopat, fordi han har slået sin kone. Hvordan vil du reagere på det? Altså, så skal jeg acceptere, hvis nogle mennesker, de tror, altså, de synes, jeg er psykopat. Altså, hvad skal jeg gøre? Men skal jeg have ret til at skrive det, hvis jeg vil? Ja, hvis du har det der opfølgelse, at du overhovedet ikke snakker med mig, for eksempel, og du har kun set mig i fjernsynet, og så lige pludselig, du synes, jeg er en psykopat, altså, så du bestemmer selv, altså, hvad du tror. Men du vil ikke komme efter mig, hvis jeg nej, selvfølgelig, det gør jeg ikke. Du er meget flink fyr, altså. Nå, tak. Arek, du har også, altså, din bog, den hedder jo Fucking Polak. Ja. Og det er jo en titel, der stammer, kan man sige, og mest fra takket være Brøndby-fansene, siger du, ikke? Ja. Det er dem, der har været ude og råbe det efter dig. Hvad har det gjort ved dig? Altså, hvad har det gjort dig vred? Har det gjort dig aggressiv? Har det gjort dig ked af det? Altså, det er faktisk, når jeg spiller fodbold, ja, så bliver jeg endnu bedre, ja, fordi jeg vil gerne bevise dem, at selvom de råber mig, men de generer mig overhovedet ikke. Ja. Og så hver gang, når de faktisk råber efter mig, så spiller jeg altid en rigtig god kamp, ja, så jeg siger tak for det.